God dag. Jeg gik to dødssynder i mandags. Dødssynd nummer et, det var ikke at gå metodisk frem og følge den slaviske vej. Man forsøgte at springe over, hvor gær det var lavet. Dødssynd nummer to, det var, at der så var en ingeniør, der siger til mig sådan, er det ikke forkert det der? Så byttede jeg ikke til, at jeg blev spurgt. Fordi det var ikke forkert. Hvis nu jeg tager den her, det jeg forsøgte, det var at beregne. Og jeg alle ved noget af den her. Men det er jo egentlig skulle gøre, det er, når den her hedder variabel gennemsnitsomkostninger, så kommer jeg faktisk til variabel omkostninger ved at gange variabel gennemsnitsomkostninger med mængden. Ikke at beregne arealet ned nu. Når jeg skal beregne arealet, så er det grænseomkostningen, jeg skal beregne arealet ned nu. Hvis nu jeg laver det rigtigt, så hvis jeg siger, at de vil skære hinanden her 60.000, jeg skal skifte 60.000, så koster de 60.000, jeg laver på maskine nummer 2, de koster 6 gange 60.000, 360.000. Og dem, jeg så laver på maskine nummer 1, de koster også 6 kroner. Hvis jeg nu laver dem, indtil jeg laver her med 30.000, så kan jeg gå ned og aflæse, hvad min gennemsnitsomkostning den er. Min gennemsnitsomkostning her med 30.000, det kan jeg aflæse. Den er præcis til 5 kroner. Så laver jeg 30.000 enheder til 5 kroner. Det er 150.000. Og så laver jeg resten til 6 kroner. Hvis jeg skulle have gjort, som jeg gjorde, så skulle jeg gå herop og aflæse de variable gennemsnitsomkostninger op ved 8 kroner. Så det bliver en helt anden beregning, jeg kom frem til. Det, der viser sig, det er, hvis man skifter her, så får man det billigst muligt. Og det handler om, det er, der hvor den næste enhed, den er dyrere, det er der, hvor man skifter. Så længe den næste enhed, den er billigere end alternativet, så fastholder vi den teknologi, vi er i gang med. Så hvis jeg skulle lave en indhyldningskurve, hvor jeg ved, at maskinen nummer 1, den kun kunne lave, var det ikke den, der kunne lave 60.000? Nej, 70.000. Så skal vi have 70.000 her. Så vil jeg starte med at producere på maskine nummer 1, indtil den rammer 15.000. Så vil jeg tage 70.000 på maskine nummer 2, og så vil jeg tage de sidste 45.000 som maskine nummer 2. Den er i stand til at lave. Hvis nu jeg prøver, bare lige for at læse nu, I har skrevet ned sidste gang, og så sige, at hvad er de samlede variable omkostninger ved 80.000 enheder, hvis jeg skifter ved 60.000, så vil jeg have, at maskinen nummer 2, den laver 60.000. Så vil jeg få, at det bliver 60.000. Gange 6, var det 360.000. Og så maskinen nummer 1, det laver så 20.000. Det er 20.000. Gange 6, er lige med 120.000. Det vil sige 480.000 af det alt. Og så vil det skifte ved 50.000 i stedet for at bevise, at det er bedre. Så prøver jeg lige at sige, hvis nu maskine nummer 2, den laver 50.000. Og maskine nummer 1, den så laver 30.000. Så det her nemt nok, fordi det er 30.000. Gange 6, er stadig 180.000. Men heroppe, der er det jo de 50.000 gange med 5, 2, tredjedelen. Det er 250.000, og så må det være 36.000. Det passer ikke. 16.666 gange 2, det er 33.333. Så det er 283.000.
333 kroner. Det er 333, og så 3, og så er det 6, 400 og... Nu går der kage i det igen. Jeg skal lige åbne mit... Nej! 463.000, det er lavere end 480.000. Og det er jo det, jeg forsøger at bevise. Hvis jeg i stedet for at skifte 60.000, så skifter jeg allerede ved 50.000, så er det billigere. Det er endnu billigere, hvis jeg skifter her. Fordi hvis jeg laver, at M2 laver 30.000, så ved jeg, at de lige præcis koster 5 kroner per stykke. Så skal M1 lave 50.000 gange 6. Det der bliver den absolut laveste værdi, jeg kan producere til. De 6 tal, jeg har der, det kunne jeg også komme frem til ved at sige, at det er 4 plus 8 dividerer med 2. Fordi hvis jeg aflæser min grænseomkostning her ved 60.000, så er den 8 præcis. Den starter ved 4. Så ved jeg jo, at det gennemsnit, jeg skal komme frem til, det må være 6. Fordi 4 plus 8, det er 12, dividerer med 2, det er 6. Men gennemsnitsomkostningen, den har jeg allerede en kurve, der viser. Så det giver ikke nogen mening at begynde at beregne det på den måde, hvis jeg har kurven til at vise det. Så den slaviske gang, den er først at beregne, hvad er grænseomkostningen. Når man tager at beregne, hvad grænseomkostningen er, så finder ud af, hvorhen er de to grænseomkostninger lige ved hinanden. Og det kommer vi frem til, at de der to, de lige ved hinanden er 15.000. Undskyld, ja. 30.000. Tak. 2 gange 15, det er 30. Den sikre løsning uden alle beregninger, den ligger ind på Moodle. Den konstaterer, at den bare skal skifte 30.000. Hvad gør jeg, hvis nu det koster 260 kroner at starte en produktion? 200 kroner per småkage, jeg vil bage, indtil jeg bager 10. Og derefter koster det 300 kroner per småkage, jeg vil bage. Hvor mange vil jeg så sælge, hvis prisen den er? Bare tilfældigt tal 226. Ved vi det? Ti. Hvis opstartsomkostningen den er 250 kroner om dagen, og hver småkage koster 200 kroner, hvad koster den første småkage så? Vi har 460.
Hvad koster nummer 2? 200. 200. Nummer 3? 200. Og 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 200. Hvad med nummer 11? 300. 300. Det vil sige, at min grænseomkostning, den kommer til at se sådan her ud. Og der, så kan jeg ikke bage mere. Jeg kan kun bage to skift. Så er ovnen træt. Hvad så med min gennemsnitsomkostning? Kan jeg beregne den? Hvis nu jeg producerer en småkage til 450 kroner. Hvad koster min småkage så i gennemsnit? 450. Hvis nu jeg producerer to småkager, hvor den første koster 450, og nummer to koster 200 kroner. Hvad koster de så i gennemsnit? 300. Hvis nu jeg producerer tre småkager, hvor de to første, de i gennemsnit, koster 325, og den næste, den koster 200 kroner. Man kan også sige, at de to første, de sammen koster 650 kroner. Så bliver det svært 850 divideret med 3. Det er næsten 300. Der mangler den 17 kroner af 300. Nu prøver jeg så at gøre det noget svært. Og så sige, nu tager jeg og bærer 10 småkager til 200 kroner per stykke, plus 250 kroner i opstartsomkostninger. Hvad koster 10 småkager så i gennemsnit? 250. Hvis nu de koster 200 kroner per stykke, 10 gange 200, det er 2.000, og så 250 kroner i opstartsomkostninger. 2.250. De vil give mig 10. 225. Det vil sige, at jeg tegner en gennemsnitskurve, der går sådan der, og så er den sikkert blød. Så kan jeg sætte en masse punkter mere på, hvis jeg er god til at regne. Hvis jeg nu har for 2250 kroner bagt 10 småkager, og så den næste, den koster 300 kroner, så er det for 2550 kroner, jeg bagt 11 småkager. Hvad giver det i gennemsnit? Jeg kan også bare prøve at spørge på den måde. Giver det mere eller mindre end 225? Mere. Mere. Hvis nu jeg bager 10 småkager til 300 kroner, det vil sige, at jeg lægger 3.000 kroner op oveni, så er der 20 småkager, de koster 5.250 kroner alt i alt. Hvad koster de så i gennemsnit per stykke? 262,5. 262,5. Det vil sige, så er deroppe. Og så får jeg den her, og den får... Man får et lille knæk, men ikke... Hvad er han til? Er det logisk, at det ser sådan ud? Nu er jeg en småkage for 225 kroner i det vanvittige. Det er jo de 204. Hvor mange vil de sælge? Ingen. Kom nu. Hvorfor ikke? Det er en dårlig brand. Jeg køber 10 så. 10 stykker til 204 kroner per stykke. Så er det lidt. Ej, I får mere. I får mere opstartsomkostninger. Hvis jeg har købt en til 204 kroner, det vil godt nok være ringen, og I ikke kunne sælge til andre. Den koster 450 kroner at lave, og jeg vil give 204 kroner for den. Hvad så, hvis jeg vil købe en til 225 kroner? Nej, 226 kroner, jeg vil godt strække mig. Vil I sælge den? Kunne jeg sælge de 9 andre først? Ja, hvis I kan finde 9 andre, der også vil give 226 kroner, så er det i orden. Og de skal give mere for dem.
Nej, hvis nu at jeg kan sælge dem for 226 kroner, så bliver det lige præcis det, der er der. Og der? Ja, så kunne du kun få ni. Lige ovenover det der? Ja, så kunne du kun få den ene smukke i den pris. Nej da. Ja, hvis I sælger alle ni til 226 kroner per stykke, så tjener jeg 10 kroner alt i alt. Ja, det er korrekt. På hele ugens produktion. Hvad skal jeg købe 11 til 260 kroner stykke? Hvad så hvis jeg vil købe 275 kroner? Hvor mange må jeg så købe? Alle dem jeg har lyst. Det synes jeg da egentlig, det er hårdt og lige flinkt. Når nu jeg tænker på, at småkage nummer 11, den koster 25 kroner mere at producere. Ja, en gennemsnitspris. Den er lavere. Men det er da sådan set fuldstændig koldt overfor. Altså, hvis jeg nu kan lukke en anden arbejdsgiver til at betale dig dine første 37 timer, så vil jeg godt købe dig billigt i alle timerne ud over de 37. Hvorfor skulle jeg lave en småkage til 300 kroner, så selv den for 275? Det gør bare min samlede fortjeneste, den bliver mindre. Og hvis det gør, at han kommer igen kunden? Hvis det gør, at kunden han kan komme igen, så kunne jeg finde på at hoppe kunden. Men der er vi ikke kommet til endnu. Og engangskunder. Okay. Ej, det er en enormt god nok til den til den pris. Det er en måde at være strøk. Hvis nu jeg vil have det gjort, så er det 11 eller 1, så er det ellers 11. Så får du en gengivning på det. Jo, hvis jeg kommer og siger, at det er enten eller, 11 eller 1, så vil jeg også være villig til at sælge. Men hvis jeg kommer og siger, at jeg vil købe op til 11, så får jeg 10. Hvad så, hvis jeg vil købe det for 300 kroner? Hvor mange får jeg så? Mellem 10 og 20, så kan man gå. Jeg byder 300 kroner, så må I selv bestemme, hvor mange I vil give mig. 3 til... Nej, det er 10. Jeg accepterer det der svar, at det er mellem 10 og 20. Ja, det er det rigtigt, fordi her, hvor meget tjener jeg ekstra, hvis jeg sætter det til 300 kroner? 20,5. Ingenting. Jeg giver 300 kroner per stykke for at producere det. Og jeg sælger dem for 300 kroner. Det vil sige, at jeg tjener lige nok ingenting på dem. Hvad er så argumentet for at sige, at jeg kan få 20? Så kan jeg gå over til bageren over for os og sige til dem. Nå, du solgte nok ingenting i dag, for jeg solgte alle mine 20. Det kan også være, at jeg kan gå ud til folkene og så sige, nu skal I bare høre her. Der er overarbejde. I tjener ekstra penge til jul. Hvis de så siger, nej, ikke igen i dag, så går jeg tilbage til kunden og siger, desværre, vi har kun 10. Det er jo ligegyldigt, jeg tjener præcis det samme. Men hvis nu jeg hæver prisen til 310 kroner, så er jeg jo selv 20. For så tjener jeg altså selv 10 kroner mere per styk for de sidste 10 også. Så længe jeg sælger noget til mere end det, jeg giver for at producere, så tjener jeg penge. Hvis jeg sælger til præcis det, jeg giver for at producere, så tjener jeg godt nok ingenting. Men jeg holder en anden uden af mig. Så skal jeg bare tage stilling til, jamen, giver det mig noget ekstra på en eller anden måde at sælge det. Enten at jeg holder ham ude af markedet, eller at jeg holder produktionen i gang. Hvad det nu er. Så gider vi ikke snakke omkostninger. Og så dog. Sådan.
Dengang jeg kørte hjem i mandags, der fandt jeg ud af, hvorfor jeg fik lov til at låne min kones bil. Det er sgu tankeligt. Hvad sker der, når man anskaffer noget? Hvornår anskaffer jeg noget? Når nu er jeg tanker, hvad er det, der gør, at jeg kan sige, at nu er det mit diesel? Det foregår den 15. i næste måned, eller sådan et eller andet. Det er ikke noget med betalingen at gøre. Det kommer over i min tank. Jeg indgår en aftale med tankstationen om, at jeg vil betale det, fordi det kommer over i min tank. Når det bliver ret hen over købmandsdisken, så har jeg jo overtaget ejerskabet i det. Det er jo den juridiske aftale, der sker ved anskaffelsen. Nu er det mit. Det ligger i min tank. Det koster jo ikke noget. Altså i teorien, så kan jeg bare blive holdende. Og så når den næste kunde kom, så kunne jeg sætte suslangen i, og så nu skal du bare se, du får lige noget diesel. Hvis nu det var steg i mellemtiden. Så kan jeg tjene penge på det. Det kunne jeg nok ikke finde på. Jeg vil bruge det i stedet for. Efterhånden, som jeg bruger det, så får jeg en omkostning. Men så længe det bare ligger på mit lager, så har jeg bare købt noget. Men jeg har det samme i værdi. Jeg har bare vækstet og reddet penge til lagervarer. Men hvis når jeg begynder at bruge af mit lager, så har jeg en omkostning. Hvis nu den omkostning, det er noget, der indgår i produktionen, så forøger jeg min produktionsværdi. Hver eneste gang, jeg lægger en omkostning ind i produktionen, så skal det jo gerne være for, at varen den bliver mere værd. Hvis den ikke bliver det, så kan vi ikke lade være med at producere. Fordi hvorfor ofre et eller andet på produktionen, hvis jeg kan sælge det igen for mere end det, jeg har offret? Så er det jo bedre at sige, at så udliciterer den her opgave, så får nogle andre, der er bedre til at gøre det. Og så køber halvfabrikat i stedet for. Så hvis produktionens værdi den stiger, så på et eller andet tidspunkt, så kommer der en ind i min butik, og så siger, kunne jeg ikke købe? Og så siger jeg, jo, det kan du godt. Men så når jeg kan give håndslag på det, eller hvordan man nu handler på det marked, jeg handler, så har vi en aftale om, at vedkommende har overtaget. Hvis jeg så er rigtig, rigtig heldig, så sker der det, at han tager tegnebogen op med det samme, og så får jeg pengene. Hvis jeg får pengene med det samme, så har jeg min indbetaling også. Og så har jeg min cashflow. Så på et eller andet tidspunkt, så kommer min leverandør, og så siger, jeg kunne godt tænke mig at få nogle penge. Er det nemt at få kredit? I nogle brancher, ja. Hvis man er solid nok, ja. Giver I kredit? Ja. I brusen også? Det er også nogle, der... Ja, der er masser af firmakunder, der har aftalt. Hvis man har det, så giver man reelt kredit. Hvad sker der så, hvis den der, den aldrig nogensinde kommer? Det farligste tidspunkt i hele jeres karriere, det er der, hvor I faktisk har det mere varen. I bare venter på, at det kommer og trækker tegnebogen op, og så betaler. Det sker også. 99,8% af alle tilfælde betaler folk, heldigvis. Hvis I handler i Skovsen, køb nu og betal til sommeren. Det er da en god aftale, er det ikke? Ny vaskemaskine nu, og så til sommer, så kan vi begynde at tænke på, hvor finder vi penge til den? De kigger på konjunkturer på Skovsen. De ved godt, at når det er lavkonjunktur, så er det 2,4% af kunderne, der ikke betaler. Når det er højkonjunktur, så er det 1,8% af kunderne, der ikke betaler. Det drejer sig om, det er at få sorteret så mange af dem fra, som ikke betaler, så man får minimeret tabet. Men man ved godt, at når man sætter på kredit, så er der nogle kunder, der ikke betaler. Hvad gør Skovsen, når nu de mangler penge i 7 måneder? Jeg svarer jo, at de går konkurs, men det var en kedelig bivirkning. Forudseende, når der kommer finanskrise.
De er oppe og kører igen. De giver stadig kredit. Hvorfor? Det er deres satsbanker. Så styrer de ned i banken, og så belåner de alle de salg, de har lavet, så når de får pengene ind. Så når banken skal have pengene, når kunderne begynder at betale, og så banken siger, men her er der en kunde, der ikke betaler pengene. Så kommer Skovsen og siger, værsgo, her får I pengene tilbage. Og så er det Skovsens tab. Banken får ikke tab. Men de får lov til at låne pengene, så de får indbetaling med det samme. Men den der, det er jo farligt, at vi skal have indbetaling fra kunden. Fordi når vi kommer herned på indsigt, så ligger de fleste af os jo en eller anden avance på. Et eller andet lille beløb eller stort beløb, men aldrig nogensinde noget, der er ublu. Hvis nu nogen af jer er meget, meget ældre end jer, så vil I vide, at dengang jeg var lille, så skulle man spare sammen til sådan en rigtig, rigtig grim isbjørn. En kongelig porcelæn, som ens forældre de skulle have i sølvbrødskab. Heldigvis så kom mine forældre i tanke om, at det var for grimt, inden de skulle have den, fordi den kostede 1500 kroner. Og så begyndte at arbejde, kom til at snakke med nogle af dem, der sådan var i isenkrammeren. Så siger de så, jamen når de fik den hjem, så var det 2000% af den pris, de har købt den hjem til, oven i prisen, nemlig jo solgt ind i forretningen. Så de købte hjem for nogle få 100 kroner, solgte den for 1500 kroner. Det er da en god avance. Kan man det? Kan man gøre det, så ser det ud, som om man ikke snyder folk. Ja da. Dengang jeg var i en købmandsvogn, der solgte vi krudt. Rigtig fyrværkeri. Kanonslag. Det måtte kun sælges til nordmænd. Så da vi fik indløst kineser hjem, så vores direktørs søn, han var kan mærke, nyuddannet kan mærke, han tog sådan en gennemsnitlig avance i en købmandsforretning, så sagde at de skal mærkes op med 18%, så de skal koste 1,83 kr. Eller et eller andet mærkeligt. Jeg siger, nej, de skal ikke. De skal koste 10 kroner, ligesom op i isenkrammer. Ej, siger han, nej, når vi køber dem hjem til 1 kr, så kan man ikke mærke dem med 10 kroner. Vi gik sådan en aftale. Jeg mærkede dem til 10 kroner, og hvis de ikke blev solgt, så skulle jeg lørdag eftermiddag i min fritid stå og mærke dem om til den pris, han kom frem til. Lørdag morgen kl. 9, der var de alle sammen væk, folk stod og spurgte efter flere. For prisen var bare 10 kroner på et øres kineser. De var hamrende ulovlige. Men alle også drenge i Hirsats, vi vidste godt, at man kunne sige, hånd i Tina, pynt dig. Og selvom de godt vidste, at vi boede i Hirsats, så vi snakkede norsk. Værsgo. De der mekanismer, det er jo det, vi skal lære at kende. Hvad er det, der gør, at folk der efterspørger et eller andet varer? Så kan vi begynde at sætte dem. Og tjene penge på det. Men omkostningerne og udgifterne, dem skal vi have styr på. At udgifter, det er altså bare, at vi har anskaffet et eller andet. Det er bare, at vi har forpligtet os til at udbetale noget. Omkostningen, det er der, hvor vi regner dem med i regnskabet. Det er der, hvor vi tager hensyn til dem. Når vi kigger i regnskabet, så er det omkostningerne, vi kigger på. Vi kigger ikke på udgifter. Fordi omkostningerne vedrører de varer, vi har solgt, og ikke noget som helst andet. Og det er det, der er vigtigt for os. Når nu vi laver forbrugskontrol, hvor meget spiser en gris? Landmænd, der har styr på sådan noget, de ved helt præcis, hvor meget en gris spiser. I gamle dage, der gjorde man sådan ulækkert noget, der slap man køerne ud på marker. Og så når de gik ud på marker, så gik de bare græsset. Man anede ikke, hvor meget de spiste. Klart. I dag, der har man sådan, at når koen den stikker hovedet ind i koppen, så bliver det udløst en lille mængde foder. Ikke alt det foder, koen skal have. Fordi så kunne den jo bare trække hovedet ud igen, så var der en anden, der kunne komme og spise det. Men lidt foder. Hver gang den så bevæger sig, så kommer der en lille smule mere foder. Så når man er sikker på, at den ko spiser sit foder, så er man fuldstændig styr over det. Så har man den her forbrugskontrol til at køre dem sammen. De fleste af os registrerer jo også, hvor meget medgår der hver eneste gang, vi laver en produktion. Så derfor, de her forbrugskontroller har vi hele tiden en lønsomhedsanalyse. Kan det betale sig? Skal vi lave beton mere? Eller skal vi sælge betonblanderen, og så lave noget helt andet?
Hvis nu I skal vælge, hvad vil I helst? Frederikshavn Kommune har lige foretaget et glimrende valg. Vi skulle vælge, hvordan pensionisterne de fik maden. Vi kunne vælge dem, der kørte ud med det forvejen. De her to biler, der kørte ud til pensionisterne. Eller også det nye tilbud, vi fik. De har godt nok kun én bil. Det vil sige, de første pensionister, de får så serveret deres varme middagsmad. Lidt over 9. Og de sidste får den lidt over 3. Jeg synes, det er ligegyldigt, for det er jo billigt. Den der, skal vi vælge det ene, og skal vi vælge det andet, der bruger vi jo også vores omkostninger. Se i forhold til, hvad det er for en service, vi får. Så vi bruger omkostninger alle mulige steder, når vi arbejder. Vi har to forskellige definitioner. Den ene, det er det i penge vurderet forbrug af produktionsfaktorer, der medgår til at frembringe og gennemføre virksomhedens produktion og salg. Det var den, vi kiggede på sidste gang også. Men vi har en anden, fordi omkostninger, det er det, man sætter til. Det vil sige, det man offrer ved at gennemføre virksomhedens produktion og salg. Hvis jeg nu står og har en kæmpe bunke sukker over, og der lige skulle lige blive købt, hvad skal jeg så have for de sukker over, hvis jeg skal sende dem til en af jer? Der findes ikke andre mennesker i hele verden, der har købt. Hvilken pris synes I, jeg skal sætte i forhold til jer? Jeg laver den lige en tak over. Nu er det ikke sukker over. Nu er det, jeg har, det er 1 ton flyvaske. Jeg har ganske været i gang med at brænde noget affald af. Og så er der sådan noget flyvaske tilbage. Jeg har 2 alternativer. Jeg kan enten sælge det til jer. Eller også, jeg kan køre ud på lossepladsen. Og så kan jeg tage 5.000 kroner for at få lov til at aflevere flyvaske. Hvilken pris synes I, jeg skal sælge det til jer? Jeg vil gerne sælge gratis til jer. Jeg vil gerne levere det gratis. I siger bare en adresse, så kommer jeg og læser af. Ja, hvis nu jeg kan få lov til at give jer 4.999 kroner, så er det stadig en god forretning, for jeg sparer en krone. Det vi er nødt til at kigge hele tiden, det er, hvad er alternativet? Det her op, det er det, vi altid bruger i regnskabet. Men det her med, det er det, vi bruger, når vi skal træffe beslutninger. Herop, der vil vi skrive op, hvad vi har givet for tingene. Jamen gang imellem, det er da hamrende ligegyldigt, hvad jeg har givet for tingene for et år siden, eller for 2 år siden, eller bare for en måned siden, hvis jeg ikke kan sælge det. Så må man bare konstatere, at det er værdiløst. Og så sige, den omkostning, jeg så reelt har, når jeg sælger, den er 0, for jeg har taget omkostningen, der er nedskrevet. Den kommer vi måske tilbage til nogle 100 gange. Hvorfor deler vi omkostningerne op i lønomkostninger, telefonomkostninger og bilomkostninger? Hvor vi bruger vores penge til. Så går jeg ind til sådan nogle softwareingeniører, som tjener 1,8 millioner kroner om året, 160.000 kroner om måneden i løn, så siger jeg synes faktisk, I ringer lovligt mig. Kunne I ikke prøve at nedsætte jeres telefonforbrug lidt? 200 kroner om måneden, det er i overkant. Eller gør jeg? Altså, nogle steder, der er man begyndt at være ligeglad. Altså, der siger man, prøv lige at høre, du får en lønpakke. Du får 800.000. De 800.000, du får, hvis du vil have fri bil, fint. Så går du bare ud, så køber du en bil. Og så når du køber den bil, så skal du bare vide, at så går det bare fra den udbetaling, som du får. Hvis du har fri telefon, snak for 5.000 kroner om måneden, men det er helt fint, så trækker vi bare det for os. Hvis du gerne vil have et togkort, så køber du bare et togkort, og så trækker vi det for os. I din 800.000. Set for mig, kan det jo være ligegyldigt. Men i vores regnskab, der dækker vi stadigvæk op på, hvad er løn? Hvad er togkort? Og hvad er telefon? Blandt andet fordi lovgivningen siger. Men også fordi,
Vi kan egentlig godt lide det der med at have ting i kasse. Vi kan godt lide at have styr på, hvordan tingene ser ud. En gang imellem, så er det da egentlig meget, meget sjovere at vide, hvorfor har vi afholdt omkostninger. Men det skriver vi da også om. Hvorfor i alverden har vi afholdt den her omkostning? Men det har vi for at frembringe det her produkt. Eller det har vi for at udvikle nye produkter. Så skriver vi også op, hvor henne det er sket. Det kan være i Aalborg, så afdelingen i Jørgen. Det kan også være oven nummer 1, oven nummer 2 og oven nummer 3. Symaskine nummer 1, symaskine nummer 2, symaskine nummer 3. Fordi så kan vi se, hvem af de tre symaskiner er faktisk mest effektive. Så giver vi jer kortløb for den, der er mest effektiv. Men vi holder styr på, hvor det sker henne, så vi kan optimere hele tiden. Så har vi nogle omkostninger, de produkt direkte. Når jeg laver en ny blanding småkager, så tager jeg 10 km og kaster ned i den der store rørskål. Det er meget produkt direkte. Men så, det er vist ikke småkager. Men jeg har sådan en surdej, der svulmer op, og så bruger jeg noget af den her surdej i de 10 kilo, og noget af det her surdej i de 10 kilo. Hvordan ved jeg, hvor meget surdej, der lige nøjagtigt kommer ned i den form? Det kunne jeg veje. Så tager jeg, når jeg er færdig med alle småkagerne, og de så har stået til afkøling ude på bånden, og så jeg begynder at pakke dem. Så til aller sidst, når jeg pakker dem sammen, så tager jeg lige tapen og kører hen over papkassen. Den der rulle tape, den bliver brugt til rigtig, rigtig mange papkasser. Hvorfor en papkasse skal betale for tapen? Er det den første papkasse, fordi jeg tager hul på en ny rulle tape? Eller den sidste papkasse? Eller skal jeg regne ud, hvor meget tape bruger jeg i gennemsnit? Fordi hvis jeg bare registrerede, hvor meget tape jeg brugt, hvad så med de 10 centimeter, jeg kom til at rive af, fordi jeg kom til at rulle skævt? Hvem skal belastes for dem? Så vi har nogle omkostninger i gang med. Jamen, vi kan ikke direkte sige, om de gik til det ene eller de gik til det andet. Det der, når jeg begynder at fyre mit råolie op for at få diesel og benzin eller fyringsolie og benzin ud af det, så det første, der fordamper, hvem skal betale for det? Jeg ved, der fordamper 8% hver gang, inden jeg begynder at få benzin. Men hvad skal jeg gøre ved det? Hvem skal betale for det? Og der må man sige, vi kan gøre det, at enten så tager vi og siger, jamen til sammen har de to produkter medført den her omkostning. Så må det være en fast omkostning i forhold til de to produkter. Og så skal det dækningsbidrag, de giver, kunne betale det her produkt samlet set. Eller også, så tager vi og fordeler det. Alle dem, der kører activity-based costing, de fordeler alt. Dem, der fordeler bedst, det er altså nogen som dog. De havde i gamle dage 220.000 konti, de fordelte på. Det er jo arbejdet de dyr for, så det, altså, det er vi jo glade for, at de fik den idé. Men derudover så kunne jeg godt tænke sig, kunne det gøres lettere? Det kunne det måske godt. Ude i Bilka, der er det en hel masse afdelinger. Hende der, der nu står meget, meget specifikt i undertøjssalgsafdelingen for damer, hvor meget af hendes løn skal med på det næste par sløkketrusser, hun sælger. Altså, vi ved, at i forhold til produktserien, der hedder undertøj, så er hun produkt direkte, men set i forhold til produktet, sløkketrusser, så må hun da være produkt indirekte. Men mindre de har så stor en butik, hvor der er direkte en slok i dag ansat. Altså, en gang imellem, så har de jo sådan en Telenor-dagen ansat. Der står han, men så kommer han og siger sådan, jeg vil hellere have 3 abonnement på. Så ser hun fuldstændig forkert ud i hovedet. Så, jamen det kan man ikke. Du kan få Telenor abonnement, fordi hun er ansat af Telenor. Eller også ansat af Bilka, men har Telenor trøj på den dag. Så er hun produkt direkte den dag. Så vi skal finde ud af, hvor meget kan vi henføre den enkelte omkostning direkte til det her produkt. Ellers må vi finde ud af, vil vi lave en fordelingsnøgle. Hvad skal den så gå på? Skal den gå på tid? Skal den gå på, hvor mange kilo vi sælger? Skal den gå på omsætning? Eller hvad synes vi, den skal gå på? Der er ingen anden, der er rigtig. Men activity-based costing, der går vi ind og laver de her cost drivers, og så siger, hvad er det, der udløser omkostningen?
Og så laver vi noget, som er så rigtigt som muligt. Vi kan dele ting om i stykkeomkostninger, og så kapacitetsomkostninger. Ting, der medgår til at producere den enkelte vare, eller ting, der bare opretholder vores kapacitet. En ekspedient i en købmandsforretning hører vedkommende til varen. Nej, det er en del af kapacitet. Men hvorfor er det så, at op imod jul, så hiver de alle sammen ekstra hjælp ind? Det er fordi, man siger, at nu kommer der lige pludselig så stor en stigning i antallet af varer, der kører gennem forretningen, at vi er nødt til at give ekstra folk ind. Men så kan vi konstatere, at der er en eller anden sammenhæng alligevel. Og det er jo den der, vi kan vende os og bruge to andre begreber, variabilitet i forhold til fast omkostning. At det er ikke en fast omkostning, set på meget lang sigt, men set på ultrakort sigt, på én vare mere, så er det en fast omkostning. Kontante omkostninger, det er ting, vi betaler. Kalkulatoriske, det er ting, vi bare beregner. Når jeg nu har købt de her varer hjem for 2 år siden, så jeg konstaterer, at jeg kan ikke sælge dem. Så tager jeg en nedskrivning på det. Det er jo bare en regnskabspostering. Jeg tager før varelager ned med minus, og så går jeg over i mine omkostninger, og så skriver jeg plus ind der. Eller kredit på min varelager, det er mit på min omkostning. De kalkulatoriske omkostninger kunne også være afskrivninger. Hvor lang tid holder en computer? 5 år. Godt bud. Er der nogen af jer, der har købt en 5 år gammel computer? Men den kan faktisk godt køre. Ikke særlig godt. 5 år gammel ting. Den kan være slidt. Selvom der ikke er bevægelige del af. Men vi går ind og så siger, at den her den er værdiforringet. Altså en kopimaskine, den er til at tage at føle på, fordi der er noget, der bevæger sig i, noget, der bliver slidt. En rørmaskine, der er noget, der bevæger sig, noget, der bliver slidt. En ovn bliver varmet op, og så er der noget, der bevæger sig, noget, der bliver slidt deri. Men vi har også mange andre maskiner, hvor det, der bare sker, det er, at der er en teknologisk forældelse. Og så om 5 år, så kører vi ikke i 4K eller 5K, så kører vi måske i 100K på vores skærm. Tredimensionelt. Eller firedimensionelt. Hvad vi nu har lyst til. Så de der omkostninger vil vi også have. Vi kan også have dem som faste og variable. De er variable. Men vi kan have dem, der kontinuerligt variable. Hver gang jeg skal bage en ny småkage, 10 km. Det bliver gode store småkager, heldigvis. Vi kan også tage de springvis variable. Hver gang jeg har bagt 100 cent af de her småkager, så er den lille mølle på kødhakkeren, så er den slidt op, og så skal jeg have en ny mølle i. Eller hvad det nu er, der sker. Stussen, der kører ned igennem standsæt. Jeg kan også diskutere beslutningsrelevans. Hvor meget får I løn? Ikke nok. Ikke nok? Jeres løn. Hvis nu jeg ganger op og så siger, hvis nu vi laver ventetid herinde, fordi computeren ikke virker for eksempel, så kan vi tage alle jeres lønninger, og så gange dem op, og så kan vi finde ud af, hvad koster det så per minut, vi bare sidder og kigger ud i luften. Det ville blive en svimlende tal. Men vil det være relevant i forhold til, hvad en ny computer den koster? Desværre ikke, fordi I vil have en tendens til at sidde her alligevel. De der ting, hvis det ikke ændrer på noget, så er ting beslutningsirrelevant. Men hvis omkostningen den ændres af den beslutning, jeg tager, så er den beslutningsrelevant. Hende den, der står og sælger tøj, men hendes løn vil i de fleste situationer være beslutningsirrelevant. Men lige nøjagtigt i situationen, hvor jeg siger, nu skal der sælges ekstra meget, så nu skal hun enten have overarbejde. Eller også, nu er tøjsalget ganske simpelthen så lille, så nu lukker jeg bare for tøjsalget. Og så afskeder jeg den. Så bliver den jo beslutningsrelevant. Men det er jo, når jeg går ud på kanterne af det, jeg plejer at lave, når jeg går ud på kanterne
af den kalkulation, jeg er i gang med. Ved I, hvad Føtex er for noget? Fødevare tekstil i Hasseris. Der køber de ikke tekstil. Så der laver man den bare om til, så var det kun en Føtex Food. Eller en fø, må det jo så være. Så bliver det lige pludselig beslutningsrelevant. Alt det, der foregik i tekstilafdelingen. Tidligere, der er det jo bare været en omkostning, man tog med. Men fordi man lige pludselig siger, nu er det faktisk muligt, at vi bare kan gå ind og lukke. Kan man gøre det samme i kor? Ja. I Frederikshavn, der havde de en brus. Brusen har et stort sortiment. Brusen gik ikke særlig godt i Frederikshavn. Hvad gjorde man så? Så lavede man bare til en Fakta. Fakta har et smalt sortiment. Og så må man sige, kører en Fakta så derop. Og hvis Fakta ikke kører derop, så må man bare sige, så lukker vi også Fakta, så trækker vi os bare ud af byen. Men hvis Fakta kører godt, så kan det være, at vi etablerer en ekstra Fakta. Det kigger man da på hele tiden, hvordan er salgsmulighederne i den by, som vi nu er i. Jeg har et værdipapir, jeg gerne vil sælge til jer. Det er potentielt 208 millioner kroner værd. Det er en lotto-coupon fra i fredags. Kunne I ikke tænke jer at købe den? I får 10 OV Bunker-aktier med i køben. Ja, men det er ikke ud, så... Det var jo en euro-jackpot, men... Ja, det var den der euro et eller andet. Den blev ikke udtrukket. Når jeg først har købt sådan en coupon, og det er mindre end 3 timer til trækning, eller en eller anden mærkelig regel, så kan jeg ikke gå hen og sige, at jeg vil gerne have pengene tilbage. Frimærker, det var i helt gamle dage det eneste rigtige at købe. Fordi når man har købt sine frimærker, og så man har fortrudt det, så kan man gå hen på posthuset og aflevere frimærkerne igen. Men det har Post Danmark forhindret. Nu tager de 15% i afleveringsgebyr. Så kan man heller ikke gøre det. Men hvis man skal finde noget, som er fuldt ud reversibelt, så skal man finde noget, som man kan handle tilbage igen til den samme pris. Valuta er en af de få ting, jeg så lige kan komme i tanke om. Og så skal man købe en valuta, hvor kursen den ikke svinger. Og hvor der ikke er for stort transaktionsgebyr på, og få lov til at aflevere tilbage igen. Men langt de fleste ting har en eller anden grad af irreversibilitet. Det aller værste, hvis man køber sådan en lis- og pærekoncert. Enten så er man fuldt tilfreds, eller også så er pengene spildt. Man kan ikke aflevere tilbage til, når det er en eller anden fornøjelse, man har. En eller anden oplevelse. Når nu man kører ud over fortovskanten i sin nye Porsche Cayenne til 2,7 millioner, så skal man vide, at samme øjeblik, man rammer asfalt udenfor, så er den kun 2,4 værd. Og når man så har kørt 200 meter mere, så er den kun 2,2 værd. Men det ved man jo, at når man køber en ny bil, så falder den 15% i løbet af de første dage. Mere, hvis det er dyrbiler. Så den der reversibilitet er jo værd at tage med. De maskiner, vi køber, kan vi sælge dem igen. Hvis jeg køber en standardmaskine, så vil der sikkert være andre, der kan bruge den. Hvis jeg køber en specialmaskine, så kan jeg ikke aflevere den tilbage igen. Hvis nu vi tager den der offerdefinition igen. Jeg har en af de her kæmpe småkager på 10 km. Og jeg ved, at inden i Superbrugsen, der kan jeg få lov til at sælge dem for 200 kroner per styk. Hvor meget skal jeg have fra jer for at tjene penge på at sælge den til jer i stedet for? Det har kostet mig 15 kroner bag, skal jeg lige sige. Skal jeg sælge den til jer for 16 kroner? I selv er bedre at gå i brusen, så offrer jeg jo det dækningsbidrag, som jeg ville kunne have fået i brusen med sikkerhed. Og derfor offerdefinitionen, jamen der tager vi og kigger på det bedste alternativ, og så siger jeg, jamen det er det, vi rent faktisk offrer. Vi offrer de 200 kroner i sikker salgsindtægt ved at gennemføre det andet alternativ. Så hvis det andet alternativ, det ikke giver mere end 200 kroner, så er vi tabt på det. Hvis nu jeg har
hende der med undertøj. Jeg finder ud af, jeg vil, ud over at sælge undertøj, så vil jeg også sælge kjoler. Udover at sælge kjoler, så vil jeg også sælge sportstøj. Udover at sælge sportstøj, så vil jeg også sælge sportssko, og så vil jeg sælge cykelhjelm. Og så lige pludselig, så har jeg alt i beklædning. Men det kan jeg, det kan ganske simpelthen ikke gennemskue. Så mange mennesker, der har forstand på så mange forskellige ting. Så jeg ansætter en afdelingsleder, der har forstand på beklædning. Den dag, jeg beslutter mig for at sige, men nu tager jeg tre ekstra afdelinger ind, så siger jeg, så kommer der altså lige prisen på en afdelingsleder over mig. Så går der et år, hvor jeg så har vendt mig til, at nu har jeg alle de her afdelinger. Og så finder jeg ud af, undertøj i Bilka, det køber I ikke alligevel. Væk med hende. Det var selvom hun var den oprindelige. Kjoler i Bilka, ej, det køber I ikke alligevel. Væk med hende, selvom hun også var en af de oprindelige. Sportssko i Bilka. Af en eller anden mærkelig årsag, uvidst hvilken, så ser det ud som om Bilka, de sælger masser af dem. Så det beholder jeg. Sportstøj i Bilka. Det er en eller anden mærkelig årsag, så ser det ud som om, at det stadigvæk kører. Cykelhjelme. Ej, det er der ingen, der bruger alligevel. Væk med dem. Jamen, så har de her to tilbage. Har jeg så behov for en afdelingsleder? Det har jeg. Jeg har da ikke forstand på hverken sko eller sportstøj. Så er der afdelingslederen Biv. Og det vil sige, den dag, jeg indfører det, så har jeg en omkostning. Men når jeg forsøger at få det væk igen, så er der nogle omkostninger, jeg ikke kan skaffe mig af med. Det kan også være maskiner, bygninger, jeg har bygget til det. Det er jo smart, lige at jeg er til at bygge til, men når jeg så ikke har behov for pladsen mere, kan jeg så komme af med det her plads? Gabriel, de gør det jo smart. De har taget deres ene fabriksbygning, og så er de ganske bare inddelt i mindre kontorer, og så siger de, så kan man lege et kontor derude, og så have iværksætterkontor derude. Men det er jo fordi, de stod med en fabriksbygning, så hvad kan man bruge en fabriksbygning til midt i Aalborg? Ingenting. Så kan man finde på noget andet. For de kunne nemlig ikke komme med dem. Hvis ting er sådan, at når vi først har købt det, så kan vi ikke komme af med det igen, så er det totalt irreversibelt. Så kan vi bare sige, at det her det er sunk cost. Det er bare ærgerligt. Pengene er afholdt, pengene er spildt. Så vi sætter dem ind i regnskabet i den rækkefølge, de skal ind i regnskabet, men vi kan ikke ændre på det. Hvis nu man har en formel omkostningsmæssig afhængighed, det er jo den der totale gennemsnitsomkostning, vi snakkede om sidste gang, som jeg ikke kan lide. Hvis jeg har 200.000 i faste omkostninger, og fordeler den ud på et stykke, så koster det 200.000 kroner per stykke. Fordeler den på to stykker, så er det 100.000 kroner per stykke, og så videre. Det lyder jo som om, det bliver billigere og billigere, jo flere jeg producerer, men det kommer stadig gennem 200.000. Så er det jo kun en formel omkostningsmæssig afhængighed. Men hvis jeg har det på den måde, at når jeg køber vare nummer 10, så får jeg rabat enten på vare nummer 10 og fremad, eller på alle varer, jeg køber, ligesom hækkenlænder, så har jeg en reel omkostningsmæssig afhængighed, for jo flere jeg køber, jo billigere bliver det for mig. Det er jo en god ting, hvis jeg kan påvise, at der er en reel sammenhæng. Når nu jeg har den der kamsteg, det er sådan en kæmpe lang køddims fra en gris, så tror jeg nok, den kan fås med ben og uden ben. Med ben, det, altså, der er ingen, der synes, det er sjovt at have en steg, hvor man skal sidde og skære i sådan en knogle. Så derfor, under alle omstændigheder, det der ben, det skal bare væk. Jeg kan godt forsøge at sælge det til kunderne og sige, kamsteg med ben, men det vil jeg ikke. Altså, det skal være reelt. Men når jeg så har skåret det her ben væk, så begynder jeg at skære op og så siger, at jeg både have kulturer og stege ud af det her. Det med at fordele kødet imellem, hvad er kulturer og hvad er stege, det er jo nemt godt, fordi det er jo bare vej at sige, at jeg har det ene, og jeg har det andet. Så kan jeg godt fordele omkostningen på kødet. Men det der ben, hvordan får jeg fordelt omkostningen på benet, på kulturer og på stege? Det må jeg bare konstatere. Jeg har nogle ting, som ikke kan fordeles. Men Freja har skåret koteletteren fra, og så begynder at vende den i karret, og komme selv på dem, og hvad jeg ellers finder på af mærkelige ting. Så er det jo nogle særomkostninger, som kun hører til koteletter. Det har ikke noget som helst med stegen at gøre. Og når jeg tager stegen og tager den der risedems, og så bagefter hælder salt på, det har jo ikke noget som helst med koteletterne at gøre. Det er kun stegen.
Så de ting, hvor vi har gjort efter udskillingen, det kan jeg sige, det er jo de omkostninger, jeg kan henføre præcis til tingene. Men de ting, som er forenede omkostninger, dem kan jeg ikke gå ind og fordele. Jeg skal finde ud af, hvad er det, der er direkte, og hvad er indirekte? Hvad kan jeg fordele, og hvad kan jeg ikke fordele, når jeg kigger på ting, som er samlet set, eller i produktion samlet set? Enten så kan jeg gå ind og kigge på, når nu jeg har skåret koteletteren fra, hvor meget er resten af den her kampsteg der, så bruger jeg restværdimetoden. Det er jo der, hvor jeg starter med den her spanding af råolie, og så når jeg varmer den op, så når jeg fordamper al benzinen, så kigger jeg på, hvad er restværdien af det der tilbage i gryden. Hvis jeg starter med det 100 kroner værd, og restværdien den er 60 kroner, når jeg har det tilbage i gryden, så må benzinen jo koste 40 kroner i omkostning. Men jeg kunne også gå ind og så sige, nu spørger jeg ingeniørerne. Så når ingeniørerne har sagt, 38,5% i gennemsnit, det går til benzin, og 61,5% i gennemsnit, det går til fyringsolie. Så er det den fordelingsmål, jeg bruger herfra og så ind i alt evighed. Så laver jeg selvfølgelig stadig registrering af at se, om det er rigtigt. Men det er jo for at kunne fortælle ingeniørerne, nu ser det ud som om, at produktionsforholdet lige har ændret sig. Men de der kemiingeniører, det ved de jo selv, hvorfor det ændrer sig. Så vi forsøger hele tiden at holde øje med, hvad der sker, for at kunne fordele tingene. Nu kan jeg ikke engang huske, hvad det hed. Der var sådan en god gammel østtysk bil, og den hed selvfølgelig Trabant. Var der ikke nogen af jer, der kunne være interesseret i at købe sådan en? Der står en engel i Hirsas, og den har ikke kørt ret mange kilometer. Fra nye år, der kostede den 19.995 kroner inklusive registreringsafgift. Den har den fordel, den bygger spåndplade, så den ruster ikke. Den har totaktsmotor, så alle de der problemer, man har med firetaktsmotor, det har den ikke. Man hælder nemlig smørolie i benzinen, sådan at den automatisk bliver smurt. Og den kører altså sine ganske udmærket. Var der ikke nogen, der kunne interessere i at købe sådan en? Jo, bare for at have en sjov gammel bil, så kunne der godt være nogen, der finde på at købe. Men der er simpelthen bare at konstatere, at sådan en bil, hvor altså, der er blinklys på den der fra 80'erne, men ellers så er det jo lige før, at man skulle have armen ud af vinduet for at vise, hvor han man skal kende. Der er ingen airbags i. Sikkerhedsseler, det var ikke opfundet på det tidspunkt, hvor den blev produceret. Sådan en bil, der vil de fleste af sige, den er teknisk forældre, den kan vi hovedsageligt ikke bruge til noget. Så vi har nogle ting, hvor den teknologiske forældelse kommer som det første. Så er der nogle ting, hvor tingene ganske simpelt bliver slidt. Hvor mange klip kan en saks tage? Det kunne være sjovt at prøve at tage, give en frisør sådan en tæller i hånden, og så klippe med den anden hånd. Når man klipper industrielt, så ved vi jo præcis, hvor mange klip, der skal til, inden man går ind og skifter saksen. Og så tager man 10% før, så man er sikker på, at saksen den altid er skarp. Og så skifter man. For der har man jo en registrering af, hvornår begynder saksen at være slut. Så ved man, hvor mange klip, den kan tage. Men de fleste ting, det er jo et eller andet både tid, både teknologisk forældelse, men også et fysisk slid. Når I skifter jeres computer, så er det også fordi harddisken, den sidder og snor rundt og bliver slidt. Og så når den er blevet tilstrækkeligt træt, så kylder man hele computeren ud med det samme, selvom resten måske virkelig kunne være god nok stadigvæk. Vi har nogle forskellige værdier, når vi kigger på afskrivninger. Vi har en anskaffelsesværdi. Vi har en skrabværdi. I vil ikke sælge gamle computer eller købe gamle computer. Er det gratis at komme af med gamle computer? Nej, det er det bestemt ikke. Hvis man har sin gamle computer hjemme, så kan man bare genbruge og lægge den i kassen. Så er det gratis. Men hvis man som Telenor kommer samtidig og siger, at Deloitte kommer samtidig og siger, vi har 3.000 gamle computer, vi godt lige vil af med, så koster det at komme af med dem. Men mindre man finder en anden broker, der kan splitte dem af, og så sælge dem videre. Hvor lang er levetiden?
5 år, så er vi for en computer. Hvor lang tid holder en bil? En bil kan vi normalt sælge for en eller anden værdi. Men når vi kommer til investeringsbog, så er vi kommet i gang med lange diskussioner om, at den skal skiftes hvert år, eller hver tredje år, eller hver femte år. Eller man bare skal køre den ned, så beholder vi 30 år. Det må vi finde ud af, hvad vi synes. Hvad står den bogført til? Ved udgangen af et år, hvor meget er den nedskrevet til? Det er også ved at vide. Hvor meget er afskrivningen i året? Og hvad er renten, som vi skal bruge, når vi laver de her regninger? De faktorer der bruger vi. Så kan vi enten lave progressive afskrivninger. Der tager vi det samme beløb i rente og afskrivning i et år. De første år, der har vi en høj rente og en lille afskrivning. Så efterhånden, som renten den falder, så vil vores afskrivning bare stige. Så kan vi tage lineære afskrivninger. Den skal afskrives over 5 år. Den koster 150.000. Det er 30.000 kr. I værdiforringelse per år. Jamen, hvis det er et eller andet, som fysisk slides op, så vil det jo være reelt nok at sige, jamen hen over de næste 5 år, der slides det lige meget hvert år. Den der progressive afskrivninger, men kan det ikke være reelt nok, hvis man har et eller andet, hvor det er en teknologisk forældelse. Det første år, så er det ikke forældre ret meget. Næste år, så bliver den lidt mere forældre. Tredje år, så bliver den noget mere forældre. Fjerde år, så bliver den noget meget mere forældre. Og femte år, så kan man lige så godt opfylde. Degressive afskrivninger. Høj begyndelsesafskrivning, og så mindre og mindre. Det er jo et eller andet, hvor man kan sige, at der er en kombination. Når nu I afskriver på den der bil, en del af det, det er alderen. En del af den, det er, at den er brugt. Hvis man skal skifte en bil, så siger bilforhandleren, det skal du gøre, inden den har kørt 50.000, eller inden den har kørt 100.000, eller inden den har kørt 200.000. Og så skal det i hvert fald være, inden den har kørt 4 år. I samme øjeblik, den har kørt 4 år, den skal til syn første gang. Selvom en 4 år gammel Audi A8, den er nærmest kun kørt til. Men den skal til syn, og så er det en gammel bil. De ting kigger folk på. Så derfor så har vi tre forskellige metoder. Det er os selv, der skal vælge, hvorfor vi synes, det skal være. Så vi vælger bare en. Hvis nu vi vælger den rette linjes metode, så vil vi komme til at bruge den her. Den vender vi tilbage til i investeringsbogen. Hvis vi har den rette linjes metode, så er det jo nemt nok, at vi bare går ind og kigger på den nedskrevne værdi. Den falder med samme beløb hvert år. Det er jo derfor, det er den rette linjes metode. Hvis vi bruger saldometoden, så saldometoden, den afskriver vi skattemæssigt 30%. Så tager vi jo bare at finde ud af, hvor mange år, eller hvor meget får vi så i virkeligheden nedskrevet værdien til, og så kan vi tage den femte råd af forholdet mellem anskaffelsessummen og skrabværdien, og så trække fra en. Og så ved vi, hvor mange, eller hvor meget er den, den værdi, den skal stå tilbage til efter 5 år, 38,10%. Det er jo også en god metode. Saldometoden, det er en degressiv metode. Hvis man tager den, så afskriver vi mindre og mindre for hvert år. Det vil sige, at det første år har vi et stort fald, mindre fald, mindre fald, mindre fald, og så til sidst bliver det meget, meget lille fald. Vi kunne også tage og kigge på annuitetsmetoden. Der siger vi, at afskrivning plus rente, det skal være lige med en konstant. Det er jo der, hvor vi afskriver lidt i begyndelsen, og så mere og mere. Så får vi en. Nej, det var den her, der var degressiv. Den anden var progressiv. Hvis nu vi kigger på de tre metoder til sammen, så har vi en saldometode, hvor aktivet det er meget, meget lidt værd i løbet af perioden. Vi har en annuitetsmetode, hvor det er meget værd i løbet af perioden, og så den lineære, hvor det kører lige ned. Hvorfor den ene er rigtig? Svaret er ingen af dem. Den I vælger til det aktiv, som I nu har, det er den, der er rigtig. Hvis I har et aktiv, hvor I siger, det starter med at falde en hel masse ligesom en bil, så er det den her, vi vælger. Hvis I har et aktiv, hvor I siger,
Jamen, det er faktisk først, når det er 5 år gammelt, man siger, at det her det er en gammel computer. Den er faktisk rimelig meget værd i det første år. Altså, de af jer, der har investeret sådan en nedfaldsfrugt computer. På det, en 5 år gammel MacBook, den kan man faktisk sælge for 4.000 kroner. En 5 år gammel PC, glem det. En MacBook, den følger den der. Den skal være gammel, inden folk de siger, at den ikke kan bruges længere. Det er først, når den ikke længere kan tage opdateringer af styresystemet. Så begynder folk at sige, at nu er den gammel. Den der, det er sådan et bekvemmelighedshensyn. Det er så dejligt nemt, bare det er med 5. Men der er ingen af metoderne, der er rigtige. I dag har jeg været så klog, så jeg har udskrevet mine papirer, så jeg kan huske, hvad jeg skal sige. Så håber jeg, det virker. Jeg har 2 varer. Jeg har en alfa og en beta. Og de her 2 varer, som jeg har, der ved jeg, at jeg har råvareomkostninger på 10 kroner til en alfa, og jeg har andre variable omkostninger på 4 kroner til en alfa. Så alt i alt har jeg variable omkostninger på 14 kroner til en alfa. En beta, råvarer 10 kroner, andre variable omkostninger 2 kroner, og så har jeg variable omkostninger på 12 kroner i alt. Men de der råvareomkostninger, de er kun 10 kroner per styk, indtil jeg samler har indkøbt 1000 kilo. Og ved indkøb derudover, så giver leverandøren 20% rabat på det overskydende beløb. Er det en reel omkostningsmæssig sammenhæng, eller er det en formel omkostningsmæssig sammenhæng? Der er 2, det vil sige 50% chance for at svare rigtigt. Den er reel. Fordi jo flere jeg laver af den ene vare, jo billigere vil den anden vares omkostninger blive. Fordi når jeg har købt 1000 kilo, så får jeg 20% rabat ved alt det overskydende indkøb. Så skal jeg vise grafisk en grænseomkostningskurve for beta under forudsætning af, at produktionen af alfa er 0 styk per år og 500 styk per år og 1500 styk per år. Kan jeg det? Skal vi ikke satse på, at vi kan finde ud af det? Og det var beta, der kostede 10 kroner plus 2 kroner. Hvad medgår 1 kilo råvarer i hver beta. Så når jeg kommer ud til 1000, kilo, så må det jo se sådan der ud. For hvis jeg laver 0 alfa, så skal de først 1000 kilo beta, så skal de jo være til 10 minus 20% plus 2 er lige med 8 plus 2 er lige med 10. Hvad så hvis jeg laver 500 styk alfa om året?
Hvad vil det ændre? Hvad så, hvis jeg laver 1500 alfa? Hvis nu jeg bruger 1 kilo råvarer per kilo alfa, har jeg så brugt over 1000 i forvejen? Hvis jeg starter bare med 0. Men det handler om, det er, jo flere alfa jeg laver, jo længere vil jeg rykke den der ind. Og det er jo det, der giver den reelle omkostningsmæssige sammenhæng. At det ændrer på omkostningen på min beta, når jeg kigger på grænseomkostningen. Så kommer sådan et sødt lille spørgsmål. Hvis nu vi i forvejen producerer 500 alfa, hvad er så den laveste pris for, til man vil producere og sælge 800 styk beta? Det vil sige, givet at der produceres 500 styk alfa, hvad er særomkostningerne eller kommet til omkostningerne for 800 styk beta? Det skulle være plus det der. Jeg skynder mig lige at viske den der ud, så vi kan se det her på vores arm. Hvad koster de første 500? Det er 60, og så må det være 2 ekstra nuller. Så der står 6.000. Så må det være... Hvad koster det næste? 300. Så er vi heller sikker på hans. Ja. Det skulle heller kunne gå af. Så bliver jeg lidt mere ond, fordi nu har en flervareproducerende virksomhed, de har en maskine til fremstilling af et produkt X. Salgsprisen for varen er 200 kr. Per kilo, og til den pris, der kan virksomheden afsætte alt det, den kan producere. Fremstillingsomkostningerne ved produktion af 1 kilo vare X fremgår af opstillingen på side 220. Der er råstoffer. 90 kr. Per kilo. Så er der lønomkostninger, en tredjedel time 105 kr, 35 kr per kilo. Så er der afskrivning og forrentning på 12,5 kr per kilo, og salgs- og administrationsomkostninger på 20 kr per kilo. Og det vil sige totale enhedsomkostninger på 157,5 per kilo.
maskinen den er gået i stykker. Og hvad hedder det? Vi kan fremstille med 8 timer per dag, så har vi 2.000 timer per år, og vi producerer 3 kilo per time. Maskinen den, hvad hedder det, er gået i stykker, så den bruger 20% mere af råvarerne, end det der står ovenfor. Så den skal repareres, og så har vi to valgmuligheder. Alternativ 1, der standser vi maskinen øjeblikkeligt, og den arbejder, som betjener den, han reparerer den. Og så skynder man, at maskinen den vil være ude af drift i 45 timer. Hvad koster det? Det er en landbrugsvirksomhed, så han skal bruge en knivtang og så et stykke stoltråd for at reparere den, så der er ikke nogen materialeomkostninger ved at reparere den. Men hvad koster det også, at maskinen den står stille? Hvor mange timer står den stille? 45. Hvor mange stykker laver vi i timen? Tre. Hvad taber vi på hver stykke? Nej, vi sælger dem for 220 kroner, ikke sådan? 200 kroner. 42,5. Nu skal jeg lige være sikker på, at de 42,5, det er dansk blad. Den bruger ikke råstoffer, når den holder stille. Ja, den bruger ikke råstoffer, når den holder stille. Det vil sige, at vi har 200 kroner minus 5 kroner. Hvad med løn? Bruger vi løn, når den holder stille? Ja, mennesker, der stadig har løn. Ham sparer vi ikke væk. Nej, hvad er det? Han laver jo noget, altså. Det er ikke bare, fordi han sidder og kigger. Så skulle han stadig have løn i øvrigt. Hvad med afskrivningen for renten? Det skal vi betale alligevel. Det er jo bare en eller anden fast omkostning, jeg har delt ud på det antal kilo, jeg kan lave per år. Hvad med salgs- og administrationsomkostninger? Så bliver prisen bare højere for de øvrige kilo. Er det så en formel omkostningsmæssig sammenhæng, eller en reel omkostningsmæssig sammenhæng? Ja, så er den formel. Så derfor så må det være sådan der. Jeg er lige med 14.860 kroner i tab. Så kan vi altid lige sige, at det der er salgspris. Og det der er råvarer. Den anden situation, der er mulig, det er, at vi tilkalder en reparatør udefra, og han foretager reparationsarbejde sammen med arbejderen. Og så skynder man, at anlægget vil ud af drift i 20 timer. Løn, kørselsgodtgørelse, diæter osv. til ham, der kommer udefra, det er 4.000 kroner. Men han kan først begynde reparationsarbejde om 5 dage. Det vil sige, at maskinen skal køre med ekstraordinære store variable omkostninger i 40 timer, inden reparationsarbejde det kan foretages. Nu vi tager de 20 timer først. Er det så ikke 20 gange 3 gange 200 minus 90?
60 gange 110. Så har vi en ekstra omkostning. Hvis nu jeg siger, at maskinen den kører i 40 timer, den laver 3 styk for hver de 40 timer, den bruger 90 kroner normalt i råvarer per styk, men der er spild på 20%, så skal jeg gange med 1,2, så giver det 12.960. I de 40 timer, der burde det kun have været 40 gange 3 gange 90, 10.800. Det vil sige, forskellen her, 2.160. Hvad skal sammen, hvis du gerne vil leve os på 0,2, så er det 1,2? Ja, 40 gange 3 gange 90 gange 0,2, det er 2.160. Det er bare for at lave kaos. Man skal vise alternativerne, så man kan vælge mellem alternativerne. Men det andet ville give præcis det samme. Hvad med løn? Så arbejder han. Det skal han stadig have. Det vil sige, at den her beslutning skal blive relevant. Han skal have løn, hvad enten han producerer med for høje materialeforbrug, eller han står sammen med montøren og reparerer maskinen. Så den ser vi bort fra. Hvad med montøromkostninger? Jeg er sådan set fuldstændig ligeglad med, hvad han får i diæter, og hvad han får i løn, og hvad han får i kørebilen, og hvad han bruger af materialer. Jeg ved bare, at jeg får en regning på 4.000 kroner. 6.600 plus 21.60 plus 4.000. 12.760. Så kommer jeg an på, hvor nær I er. Hvad vil I helst af med? 12.760 eller 14.850? Vælges på grund af det laveste tab, hvor vi så konstaterer. Hvis I er lige så kvik til den næste, når vi kapitel 9 også. Så kommer vi til hjemme. Nej, nej, fordi når vi kommer til kapitel 9, så skal vi til at lege. Så skal vi lege matematik. Det gør vi også nu. Ja, ja. Men det bliver endnu mere matematik i kapitel 9. Det her, det er jo forståelsesmæssigt. Jeg har en maskine, og den her maskine, den kan trykke. Den kan trykke i mange farver. 4 farver ad gangen. Og man kan køre den i toholdsdrift. Og fordi man kan køre den i toholdsdrift, og vi har en avis, så har vi valgt at ansætte 2 holdtrykkere. Og de der 2 holdtrykkere, de har igennem de seneste år, der har de cirka været beskæftiget 50%. Så for sådan, at de skal kunne opretholde deres kvalifikationer, så har vi fordelt det lidt sådan, at dem om dagen, de har trykt om formiddagen, og dem om aftenen, de har så trykt de første 4 timer, de er på arbejde. Så har vi så holdt det jævnt fordelt. Men vi har besluttet, at der skal være 2 holdtrykkere altid. Så har vi sådan, at den her maskine, der vil vi godt have en bog ind og trykke. Og hvis vi kan få den her bog ind og trykke, så i stedet for, at vi beskæftiger dem 50% af tiden, så kan vi komme op på de 64% af tiden. Så keder de sig knap som mig, og så koster det mindre kaffe. Og det synes vi faktisk er en god idé. Men vi skal finde ud af, hvad skal den her bog koste? Hvor mange penge vil vi have ind på kontoen,
for at vi vil sælge den her bog. Jeg tror faktisk, jeg vil være rigtig, rigtig ond. Og så åbne det i Excel. I forhold til det, der står i bogen, så er jeg delt det en lille smule mere op. Fordi de der 1020 kroner, der står, hvis jeg bladrer om på den næste side, så står der egentlig, at det er 444 kroner per time, og det er gennemsnitslønnen til de to arbejdsfolk. Altså dem om aftenen, de får lidt mere end dem om dagen, og så lader man det løbe lidt sådan, at de i gennemsnit får det samme i løn. Men derudover, så er det 576 kroner i timen til dækning af afskrivninger, rente, administrative gager, lys, varme, fællesomkostninger. Sådan nogle satser, dem er jeg bare en for hele maskinparken. Altså jeg kører fuld kostprincippet, så jeg har fordelt alle omkostninger ud på alt, hvad jeg overhovedet laver. Vi regner egentlig med 70% belægning, når vi har beregnet de 576 kroner ud. Så vi har en ambition om samlet set op på 70%. Så har jeg farveforbrug. Jeg bruger 33.000 kroner i farve til den opgave her. Det er rent ingeniørmæssigt beregnet, så det er sikkert, at det er 33.000 kroner. Men det skal de jo ikke have gratis, så derfor så lægger jeg lige 10% oveni. Og det er helt normalt i branchen, at man har 10% avance på farven. Så det er der ikke noget odiøst i. Så har jeg nogle trykplader, og der har jeg sat nok selv. Så de der trykplader, dem giver 375 kroner for at få fremstillet ud i byen til 22.500 kroner. Der lægger jeg også 10% i avance på. Men de der trykplader, egentlig så har jeg en ledig kapacitet på mit reproduktionsanlæg. Og så, jeg får dem lavet hele traditionstidene. Og de laver 400 plader om måneden. Og så har jeg egentlig et budgetteret forbrug på 1100 plader om måneden. Så jeg bruger flere end de 400 plader, som traditionstidene de kan lave. Jeg bruger 700 mere. Nej, prøv lige at glemme lige det indtil videre. Det er først spørgsmål 2, jeg har den der. Men jeg har den der. De der fremmede arbejdere, det er dem, jeg nu har indtil videre. Så skal der også være noget til at vise, at de tjener penge. Derfor alt, hvad jeg laver, der lægger jeg 3% over min skat, og så siger jeg, det er min fortjeneste. Så alt i alt, mindst 315 kroner vil jeg have for det her. Er I enige? Hvis I er, så taber vi ordren, kan jeg skal sige. Er der noget, vi kan slette? Jamen, de er der alligevel. Altså, så kan vi slette det. Løn? Har du købt dem alligevel? Var det ikke bare noget, du skulle lave, ikke? Du er en hård mand. Det er bare i orden. Jeg har sagt, at de skulle være på arbejde. Jeg havde det 37 timer om ugen, selvom der kun var noget at lave til 18 timer. Så under andre omstændigheder, så sidder de jo bare og kigger. Nu drikker de mindre kaffe, hvis de får lov til at lave det her. Så det er positivt. Det er det også, fordi det står, at den er udregnet fra en blæk, så den går til fjernet, der vil jeg slet ikke op på endnu. Er det ikke ligegyldigt, om vi er op på det? Vil min faste omkostning have faldet, hvis det er sådan, at jeg får en belægningsprocent på 40 i stedet for? Vil de? Nu kaldte jeg dem faste omkostninger, men vil de?
Men det er jo bare fast omkostning, jeg får delt ud. Hvad med farveforbrug? Vil farvehandleren være ligeglad, om jeg betaler ham? Okay. Hvad med min 10% fortjeneste? Dem kunne jeg jo egentlig godt slet. Altså, jeg vil da gerne have dem. Men der er ikke nogen, der siger, at jeg skal have 10%. Så skal vi lade tilbage for de trykplader. Jo, hvad koster trykplader? De koster 22.500, hvis jeg skal ud og købe dem ude i byen. Vil traditionstiden være ligeglad med, om jeg køber trykplader? Hvis nu jeg siger til traditionstiden, at lige nøjagtigt de her 345 trykplader, dem vil jeg ikke betale for. Vil de så være ligeglade? Nej. Ja. De vil være ligeglade, om det er. Om det er traditionstiden, jeg skal købe dem af. Jeg hedder Janus Tryk, og traditionstiden er dem, der laver den for mig. Den bliver vi nok nødt til at acceptere. Hvad med de 10%, jeg siger, jeg vil tjene på dem? Men jeg må godt have lov til at sige de sidste 3%, ikke også? Det må jeg gerne. Det synes jeg var muligt. Spørg til mig det. Nej, men jeg sagde den mindst mulige pris. Ja. Hvis du gør det, så er det fandme en dårlig dårlig. Ja. Ja. Så får du ikke noget ud af det. Det gør jeg det. Jeg skal også bare finde ud af, hvad... De drikker væsentligt mindre kaffe, som den ene ting. Og som den anden ting, jeg får oparbejdet deres kvalifikationer, og jeg kommer ind på bogmarkedet. Men jeg vil da formentlig sige til min sælger, at hvis du kunne få 105.000 i stedet for, så ville jeg blive betydeligt mere glad for dit arbejde. Men det her, det er smertegrænsen. Hvis de byder 155.500, så må man bare sige sådan, prøv at høre her. Der ligger trykkeri over på den anden side af gaden. Du er hjertelig velkommen til at gå derover. Du skal bare sige, at jeg anbefaler dig. Men hvis de vil give mere end 55.000, så vil jeg da gerne have det med. Og 55.000, så med den beskrivelse, der er her, så kunne jeg faktisk finde på at sige, at jeg godt kunne tænke mig at få dem ind også. Fordi folk, der kun arbejder halvdelen af tiden, det er da gift i en virksomhed. Nu har jeg fundet ud af, at der er forskellige sonderinger. Man regner ikke med, at man får langt over 240.000. Det er jo sådan set meget fornuftigt, hvis man sikrer sig ordre. Der er hård konkurrence om sort-hvidtryk, så det kan laves på andre maskintimer. Men de har ledig kapacitet på deres reproduktionsanlæg, og der sælger de overskudskapacitet. Nej, traditionstiderne har ledig kapacitet på reproduktionsanlæg, og sælger overskudskapacitet til janustryk til os, altså til en pris på 120 kr. Per plade. Janustryk, de kan godt bruge de her plader på en sort-hvid maskine, men den er ikke tilstrækkeligt god til farvetryk. Traditionstiden, de kan levere 400 plader om måneden, og vi bruger ca. 1100 plader om måneden. Vil det give nogen forskel på det, vi har beregnet nu? De der 60 trykplader, som vi nu har med her, vil det give nogen forskel? Om man kan købe dem billigere? Ved traditionstiderne, til 120 kr. Per styk. Hvad så, når de plader, man kun kan købe til 120 kr. Per styk, når de kun kan bruges på en sort-hvid maskine? Den bog, vi skal lave, det er faktisk en firefarvet bog. Hvad hvis nu man tog nogen af de 1100 plader? Hvad siger du? I har også nogle af de andre opgaver, vi udfører. Når vi laver 1100 af dem her om måneden,
Så nogle af de andre opgaver, vi udfører, så kan vi jo tage dem og flytte væk fra firefarvemaskinen, og så trykke over på en af de sort-hvide. Hvis nu vi kunne det, så vil vi sige, jamen så skal det her ikke længere være 375 kroner. Så skal det jo være de 120 kroner, vi taber. Måske. Hvorfor det i trykpladeren til lige præcis den båd, der koster dig den stadigvæk, så er det bare over på de andre sager, du ved. Er det? Hvis trykpladeren til de andre, de hvad har det stadigvæk koster 375 kroner, hvorfor skal jeg købe dem til 375 kroner, hvis jeg kan få dem et andet sted til 120? Så er det ikke, at du ikke kan bruge dem på den her bog. Jeg kan ikke bruge dem på den her bog. Ja. Men så kan jeg bare tage en af de andre ordre, som jeg producerer trykpladser 375 kroner på, og så sige, at dem vil jeg hellere købe til 120 kroner. Det er fordi de andre, du laver, de skal betale for dem, når de får rabat, så. Sådan set bare, fordi du skal bruge 60 plader mere. Altså. Jeg skal bruge 60 plader mere. Hvor jeg bruger dem hen, er det ikke ligegyldigt? Det skal vel ikke for det produkt, du skal bruge. Skal de? Nej. Det er selvfølgelig et værktøj, ikke? Prøv lige, når nu er det, når nu er jeg engang med at abonnere på en avis, og det gør vi i jævn mellemrum. Så er der en avisalat, der ringer til mig og siger, kunne du ikke tænke dig at holde en avis? Og så siger jeg, jo det kunne jeg da godt. Hvad koster sådan en? Og så siger jeg, den koster 1400 kroner per kvartal. Og så begynder jeg at grine, og så siger du må da slukke søm. Ring igen, når jeg har rabat. Så ringer jeg en måned senere, og så siger nu har du fået den til 800 kroner for et kvartal. Så siger jeg, det er fint, jeg vil gerne have avisen i et kvartal. Og så når det kvartal det er gået, så kan du lige så godt bare slippe den med det samme. Så giver jeg 800 kroner for at få avisen i et kvartal. Min nabo, der kvartal efter kvartal betaler 1400 kroner. Er han billigere at producere end jeg? Hvorfor skal han betale for, at jeg skal have rabat? Altså, det der hele diskussionen, det er, den der rabat, som vi nu får ind, tilhører den maskinen, eller tilhører den ordre, som blandt andet bliver trykt på maskinen. Der bliver trykt mange andre ordre på den her maskine. Men hvis nu jeg har en mulighed for at skaffe mig en rabat ved at flytte rundt på nogle ordre, den rabat, jeg så har mulighed for at skaffe mig, skal det være en rabat, som kommer ind på den nye ordre, jeg får ind? Eller skal det være en rabat, som kommer ind på nogle af de ordre, som jeg havde i forvejen, hvor jeg egentlig godt kunne have udnyttet rabatten? For jeg kunne jo også, inden jeg havde det her, have købt dem pladeren til 120 kroner per styk, for de 400, de kunne lave. Jeg har bare ikke gjort det. Men fordi jeg nu får en ny ordre ind, kommer jeg til at tænke over, at der var faktisk en mulighed for at gøre det her. Hvor skal rabatten placeres? Og det der det fantastiske af det, det er, der er ikke noget rigtigt svar. Hvis I argumenterer for, at den her rabat, hvis jeg vil gøre den her ordre billigst muligt, for at komme ind på markedet, så kan jeg placere rabatten her. Men I kan også bruge argumenter og sige, jamen, det var jo en rabat, som vi kunne have sat i nogle alle omstændigheder. Så den skal ikke tilfælde den her ordre. Den her ordre, den koster stadigvæk 375 kroner. Og så er det så 65.500 der. Men I skal bare vælge, hvad I vil argumentere for. Og det jo handler om, det er, hvor sulten er I. Hvis man er rigtig, rigtig sulten i byggebranchen, så giver man et tilbud, hvor man kun kører lærlingeløn. Men det er fordi, lærlingene, dem kan man ikke afskedige. Men man ved da godt, der skal også gå en svend. Men under alle omstændigheder skulle vi betale de her lærlingens løn. Og når vi skulle betale lærlingens løn, så skulle vi også betale svendens løn, for det skal være ind til udlæring. Så drejer det sig bare om at få så stort dækningsbidrag som overhovedet muligt for at betale den her løn. Vi sælger den jo stadigvæk til en eller anden pris, som efter bogen godt kunne være 240.000. Men bestemt ikke de 365.000. Opgaven svarer desværre til virkeligheden. Opgaven er rigtig, rigtig træls, fordi at kalkulationen den ser meget fornuftig ud. Men når vi begynder at pinde den fra hinanden, så er kalkulationen jo bare ikke opbygget efter dækningsbidragsprincippet. Og det er det, vi altid skal tilbage til basis, og så se på, hvad er det for noget, der er variable omkostninger. Og de rigtige variable omkostninger, dem skal vi have med. Og de skal være beslutningsrelevante, for at vi vil tage det med, når vi diskuterer den her pris. Pause til halv, og så kører vi efterspørgsel, og det er sjovt.